uanset hvordan vejret er, så er det kommet helt rigtigt ind på den rigtige kanal. Velkommen til TV Glade Åben Rå. Mit navn er Poul. Og mit navn er Jeppe. Og vi skal styre slagens gang den næste halve time. Så læn dig godt til rette, for det er lige fra musik. Ikke? Og så skal vi ud i naturen med vores naturekspert Niels Dahl. Så skal vi se, om Elisa hun kan få en lemur til at snakke op i Glade Zoo. Og til sidst så har vores landmandsekspert Brian Jessen undersøgt, hvordan en ko bliver til karton. Ej Jeppe, det er altså mælk, den kommer fra koen til over i kartonen. Nå ja, ja. Ja, tak fordi du minder mig om det, Poul. Ej, det var så let. Og musikfestivalen på udviklingshemmet finder altid sted op ved Skanderborg, som er verdens største festival for udviklingshemmet. Vi ser lige et tilbageblik, hvor TV Glade var oppe på besøgen for 2 år siden. Det er Sølund Musikfestival. God musik, det er altid godt. Og man kan godt være, så har man charmen. Jeg skulle opleve den her festival, så det er jeg rigtig glad for. Jamen, fordi over med andre mennesker end dem, man er vant til derhjemme jo. Har du en god festival? Ja, det har jeg. Den er god. Og det er dejligt vejr og det hele, så... Det er også dejligt nok, ja. Ja, nemlig. Får du så drukken også? Ja, jeg er i sodavand. Masser af sodavand. Masser af sodavand? Ja. Nemlig. Og så drille og blive god også. Ja, det skal godt drille, så man lever. Ja, nemlig. Ja, jeg så til det, ja. Det gør jeg. Hvor lægger du så på så? Lige her på en luftmadras. På en underlæg, ja. Luftmadras. Det er så godt den så? Ja, ja. Nemlig. Hvorfor har du lige valgt, at du vil sove i telt? Det har jeg hver år. Det er hyggeligt. Det er hyggeligt, ja. Hvorfor har du det tøj over det? Det er bare for at gøre folk glade, skabe noget stemning. Vi har også nogle andre dragter, vi tager på i løbet af aftenen. Som vi render rundt og danser, har det sjovt, krammer. Simpelthen bare så folk har det godt og har det sjovt. Det er det, vi gør det for primært. Det er sådan en dragt her. Hvis du prøver at komme her. Så skal vi lige have den sat rigtigt. Sådan der. Jeg smider mig midt på græsplænen, og folk lægger ikke rigtig mærke til en. For at drille dem lidt. Ja, man kan også stille sig ind i et buskage, så når folk kommer forbi. Nu er vi færdig her på teltpladsen. Hej Jan. Hvordan går det med festivalpladsen, Jan? Ja tak. Jeg står her på Sydlandsfestivalen på pladsen. Og jeg kan allerede se, at der er godt i gang i den. Og Tobias, er sådan tids, ved du, hvor glæder det hen? Jeg tror, det er lige omkring derovre, tror jeg. Ved du, Kim, nu var der på toilettet en gang. Ja. Hvad en god idé, du kunne fortælle, hvordan det er derinde. Jo. Skal jeg så lave stor, eller skal jeg lave lille? Jeg skal kun lave lille. En lille? I øjeblikket kan jeg i hvert fald se, at solen skinner skyfrit fra en himmel. Så det er dejligt vejr, og jeg kan også se, at mange mennesker er glade. Og det er rigtig godt at se. Og det er jo en spændende dag i dag, for alle venter jo på den store finale i aften, hvor det er Rasmus Seebach, der lukker og slukker af. Så det tror jeg, alle de glæder sig til. Kim? Ja? Hvordan går det? Det går fint. Er det gode toiletforhold? Ja, det er det da. Udmærket? Udmærket, Kim? Det er i orden. Udmærket? Kan du også få det hele ud? Står du op, eller måske sidder du ned? Jeg står op. Står du op?
husk nu at vaske hænder, før du går ud af bogen. Det skal jeg nok. Og lige nu, så kan jeg så også dufte magen herop, og der er også rigtig godt i ølsalen og sodavandsalen, så jeg kan også se, at der er mange mennesker. Og så vil jeg stille ham til Tobias, som er i skorteltet. Mange tak, Jan. Jeg står nu her lige ude foran. Jeg står lige ude foran det, som hedder kæresteboden, og jeg står her ved siden af Lene. Og Lene, jeg har lige et enkelt spørgsmål til dig. Hvad går kæresteboden egentlig ud på? Jamen, vi laver flere forskellige ting i kæresteboden, men vores hovedformål, og det vi ligesom er startet med i sin tid, det er jo simpelthen at se, om vi kunne finde par kærester. Det er sådan set det, vi er startet med, og så har vi fået flere tiltag hen ad vejen. Det lyder spændende, tror du ikke? Jeg kunne få lavet sådan en profil. Det tror jeg bestemt, du kan. Skal vi ikke gå ind og få det gjort sådan for et unge mand? Det synes jeg da. Ved festivalen kan jeg rigtig godt lide Birthe Kjær. Og så synes jeg, hun synger så dejligt, og det vil jeg rose dig for, Birthe. Hvis du ser det her. Kan du komme og se, om du står en lille pige med brune øjne og brune hår? Kan jeg så få ud, hvad dit navn er? Ja, ja. Tobias. Hvad er det så, du søger? Er det en kæreste, eller er det en pigekæreste, en drengekæreste, eller en hold i hånd, eller? Det ved jeg faktisk ikke helt. Det ved du ikke helt? Nej. Nej, bare en hold i hånd, men en i første omgang? Ja. Skal vi sige det? Ja. Yeah. Ja. Det er en rigtig god festival i dag, og BK Home var rigtig god. Ja, og det var Candice også i går. Ja, det var det nemlig. Jo. Glæder du dig mest til at høre i dag? Glæder du dig mest til at høre i dag? Ja, nu skal vi se, hvem der kommer bagefter, vi skal høre jo. Ja. Det er nemlig rigtigt. Ja. Hvordan er det at komme rundt? Det er faktisk fint, men det kan godt være en lille smule vanskeligt, når der er en masse mennesker, men ellers ikke. Er det nogle gode toiletforhold? Ja, det er det faktisk. Hvorfor er de gode? Det er fordi, at de tænker på blandt andet sådan noget som de handicappede, som ikke kan komme ind på de ganske mindre toiletter. Blandt andet ved selveste lægskiftet. Det er muligheder, men det er der ikke på alle de andre steder, hvis man ser kørestol. Kan man se scenen fra der, hvor du sidder? Ja, jeg har i hvert fald kun det. Jeg synes, det er godt, at det er godt, ikke Sølund Festival, og man er sammen med venner og bekendte og det hele, og man er sammen med sine arbejdskollegaer. End bare på arbejde. Så det er faktisk godt. Hvorfor er I her? Vi skal ned og høre noget godt musik. Så det bliver godt. Hvem glæder I jer mest til at høre? Lars Lilholt og Shaka Loveless og Christoffer og Rasmus Sebak. Ja, det er godt, du. Kan du se her? Så er det spørgsmål, om du vil helt deroppe, så folk kan se dig heroppe, eller om du vil det. Skal vi ikke sætte dig derop? Jo. Ja. Og hænger vi dig op her, kan du se? Ja. Det er blevet flot, synes jeg. Hva? Ja. Ja. Så. Yeah.
Hvad er det for en kage, I ved at transportere? Lavkage. Det kommer en kæmpe lavkage. Hvor lang er den? Den er vel 2,5 meter gange 1. 2,5 meter? Det er jo da lang. Ja. Jeg kommer fra en by, der hedder Højbæk, der ligger i Sædland. Og det er min mor. Jeg er sammen med min forældre til Sødland. På mit bosted, de måske ikke sådan noget mere. Hvordan er det at være her på Sølund? Jeg synes, det er hyggeligt. Der er godt nok, at der er mange mennesker, og der kan være kø fra forskellige steder, men jeg synes, det er hyggeligt. What do you want to make those eyes at me for? Vores musikfestival for udviklingshemmede finder altid sted i uge 24, og jeg glæder mig til festivalen. Skal du med, Poul? Jeg er altid med, hvor der sker noget. Ja, og vi bliver ude i naturen, fordi vores naturekspert Niels Dahl, han har været ud og besøgt et smukt sted hen, og hvor han fortæller om det, og han har også fotograferet det. Så nyd en klikkernyd med Niels Dahl. God dag og hjertelig velkommen til Klik og Ny, der denne gang er taget ud i Hjelms skov ved Åbenrå. Der skal vi på fotojagt og finde nogle flotte forårsmotiver. Skov er en varieret blandingsskov. Bag ved mig, der kan man tydeligt se forskellen på træsorterne, som de har i skoven her. Som man kan se her, så får man endnu bedre billeder, når skoven er fuldt udsprunget. Men kom alligevel nu her og få knopperne, for de bliver til fine blade om nogle uger. Så er skoven endnu flottere og med endnu flottere motiver, så glæder jeg fotografer til at komme, når skoven står rigtig grøn. Man må heller ikke glemme den smukke skovbund, for der er også masser af gode motiver at hente. Som for eksempel det her, som vi kan gå på jagt i.
når I kommer ud i Hjelmskoven, så har det tomme digitalt kort med, sådan så I får de bedste optagelser, for I været rundt i dem. Hjelmskov er en byskov, der ligger huse på vores venstre side, og det er dejligt at have naturen så tæt på, som de har herude. Det var klik og ny for denne tang. Når I skal i skoven, så husk jeres fotogram og gå på motivjagt, for der er masser af dejlige motiver i skoven at hente. God billedjagt. Ja, det er altid dejligt at være ude i naturen, ikke sandt, Poul? Det er det. Det har du fuldstændig ret i, og vi bliver derude. Vi har taget i glade sol, hvor Elisa, hun forsøger at snakke med en lemur. Og en lemur, det er en abkat. Hej, velkommen til min yndlingsdyr. Nu er vi her i Klasjulkave, men vi kigger på lemur. Hej Lisa. Hvad så går vi op i trobuset? Skal vi ikke gøre det? Jo, tak. Der er også lidt varmere i dag i forhold til herude. Ja. Der går de inde i hvert fald. Ja. Så kan vi gå ind og se. Nå, der kan du se, der har sidder lige op. De sidder lige derop. Det er 200, vi har her. Hold op, der er mange der. Hvad? Vi er mange. Ja. Den kommer til lemur, kom fra. De kommer fra Madagaskar. Og der er de faktisk truet nede. Der er faktisk flere lemurarter, men de er truet i Madagaskar, på grund af, at de er i gang med at rydde skoven dernede. Man er godt nok i gang med at sætte nye træer, men der går et stykke tid, før at træerne begynder at vokse op igen. Så faktisk alle dyr på Madagaskar, det er ikke kun dem her. Det er også andre dyr dernede, fugleliv og sådan noget der er truet dernede, på grund af de fælder træerne. Kan man engang få sætte en lemur som en kæledyr? Nej, det vil jeg ikke anbefale, man fik. Man kunne nok godt, fordi de er faktisk meget rolige i forhold til aber. Kasselemuren, det er en halvabe, det er ikke en rigtig abe, det kalder man en halvabe. Og det kan man kende forskel på. Du kan se her, den har mere snude, som en hund og en kat har. Ja. Hvor de andre, de har faktisk egentlig næser, som vi har. Men jeg vil ikke anbefale den som en kæledyr, det vil jeg ikke. Hvad spiser den? Her der får de frugt om morgenen, og så får de grønt om eftermiddagen. Og om eftermiddagen der kan de også raskere, så får de noget kogt kylling i. Eller så får de melorm. Og så om aftenen går vi rundt og fodrer med insekter. Det kan enten også være melorm eller græshopper. Kan man få unger, så den en?
Det kan man godt, og vi havde faktisk, vi har nogle gående her, der går udenfor nu, som faktisk ja. Havde fået en unge. Men vi ved ikke, om den var dødfødt. Det tror vi, den var i hvert fald. Så vi har mistet en unge, og det er faktisk den første unge, vi har fået, som bare ikke overlevede. Men det kan de sagtens. De kan sagtens få unger, og de kan få en til to unger, får de. Og de går 135 dage, går de gravide, eller drægtige, hedder det. Så jo, det kan de sagtens. Men lige dem her, det herinde, det kan ikke, for det er to hunder, vi har gående herinde. Vi skal have en hand ind og gå herinde også på et tidspunkt, så vi kan starte en gruppe op, som vi kalder det. Og de kan gå fra 5 og helt op til 30 dyr sammen. Så det kan man godt. Hvor farlig er den? Jamen, den er ikke særlig farlig, vil jeg sige. Vi skal ikke gå hen og tage fat rundt om den, så kan de selvfølgelig godt bide. Men de kommer ned, og vi kan fodre dem med hånden og det. Så på den måde der er de ikke farlige i forhold til aber. Det er de ikke. Vi går ind ved dem. Må jeg røre ved den? Nej, det må du ikke, men ved du, hvad vi kan? Vi kan sætte os hernede på bænken her, og så kan vi prøve at fodre dem. Skal vi gøre det? Kom. Så går vi herned og sætter os. Så kommer de ned til os lige om lidt. Det er næsten overbevist om. Så hvis jeg sætter mig herover, så kan du sætte dig her. Så skal du sætte her. Så kom æberne. Og så giver du dem bare stille og roligt, så giver du dem bare sådan her. Så er du på at give det ind også. Så, den tager de selv. Ja. Der er nogle flere vinde her. Jeg prøver at se, om de vil have jordbær også. Her er jordbær. De vil kun have vindruerne. Kan du se der? De gider simpelthen ikke lige der. Jeg tror, der er nogle flere her. Prøv at se her. Og lige nogle flere. Ja, vi fik dem fra selv. Så, nu må vi se, om de selv gider sig lidt. De tager jo det, der spærer bedst først, og så tager de det andet bagefter. Man kan godt se, at de er rimelig rolige, ikke også? Kan jeg ikke finde på navn? Det hedder... Ja, vi kalder dem ikke noget, og det er lidt fordi, at hvis vi skulle gå og kalde alle vores dyr navne, ligesom vi har navn, så bliver det simpelthen ikke et problem, men det bliver for mange navne at huske på hele tiden. Men det er det, de får til morgenmad. Så får de frugt her til morgenmad, og så til middag, så får de så grønt. Og nogle gange så koger vi også grøntsager til dem, så de både får kogte grøntsager og almindelige grøntsager. Det kan jeg høre dig. Men nu kom du da rigtig tæt på dem. Ja. Jeg tak for nu. Det var så lidt i hvert fald, ikke også? Så håber tak for interviewet med Christian Lemur. Det var så lidt i hvert fald, ikke også? Så håber vi, du har haft en god dag herude. Ja, tak. Ikke også? Hello, sunshine. Og så ses vi forhåbentlig igen. Ja. Det er godt. Hej. Hello, hej. Blue sky. Det var i hvert fald spændende at blive klogere på, hvad en lemur egentlig er for en slags abekat. Ja, og Poul, fik I lige selv lemuren til at snakke? Ej, det tror jeg forresten ikke, hun gjorde. Men vi skal til at slutte af for den her gang. Og vent lige et øjeblik, Poul. Og vi skal lige se et program mere. Fordi vores kære landmandsekspert, Brian Jesten, han har nemlig undersøgt, ikke, fordi i mælk kommer fra en ko, og de bliver så lavet, ja, det kommer, og det bliver så lavet om til en karton. Det har Brian Jesten lige undersøgt noget om. Prøv at se med her, Poul. Den her gård er vokset op på, siden jeg var barn, har jeg set køerne gå på græs her på marken, og jeg har også set, at køerne blev malket heroppe i stallen.
hvad mælk det kom fra koen af. Og de har mælket køer herop indtil 2005. Nu vil jeg se præcis, hvordan det foregår. Og det kan I også fra ko til karton. Der findes 4 forskellige malkeracer. En sortbrugt racer og en rødbrugt racer og en røddansk malkeracer og en jersey. Men det er en sortbrugt racer. Nu har køerne været ude på græs, og nu skal de ind og have korn og ind og blive malket. Nu er de kommet ind, og de får korn, og nu skal de malkes. Han tør pat af, så det er alt det beskidt, det kommer med i mælken. Det er malkmaskinen, og det er dem, han sætter på køerne nu. Det var sådan, at vi ommalkede køerne hjem, da jeg var barn hjemme med min far og onkel. Det her, når mælken kommer ud af røret, og det her vil filtrere, og så kører mælken videre her, og så igennem røret her, og så op i tanken, og der kan være 4.000 liter. Og mælken blev hentet senere på dagen. Når mælkbilen kommer ud fra bondemanden, så kommer den her ind på mejeriet og får de slanger på og tømmer alt mælket, så det kan komme ind i produktionen. Lad os gå ind og se i produktionen og se, hvad der sker. Nu står vi herinde på mejeriet, og det her mælken kommer ind i kartonerne. Og herfra bliver det kørt videre ud i butikkerne. Mælken er ude i butikkerne i døgnet efter kone er blevet malket, og nu er den endt her hos mig. Skål. Fra ko til karton. Der findes 4 forskellige racer. En sortbrugt racer og en røddansk malkeracer og en jersey. Men det er en sortbrugt racer. Og den vil gerne slikke. Øj, Poul, man får bare lyst til et glas mælk, når man ser det der. Ja, ja. Skal vi gå ud og få os et glas mælk efter udsendelsen her, Poul? Det lyder som en rigtig god idé, hjemme. Sidder du efter TV Glad på YouTube, så kan du se den her udsendelse og mange andre programmer, som vi har lagt op. Men du kan også se vores landsdækkende udsendelse hver lørdag aften kl. 21. Ja. Og husk at følge os på de... Og husk, I er meget velkommen til at følge os på de sociale medier, ja, som kommer lige efter rulleteksterne. Så indtil... Vi ses. Kan I have det godt derude, kan jeg se jer. Hej.